jeg har spillet guitar i musikskolen i snart 6 år. Og jeg elsker at spille guitar, fordi det er sådan et alsidigt instrument. Man kan spille alle de genrer, man nu engang har lyst til. Og når man sidder i et orkester, så er det det samme instrument, der skal lave alle de forskellige lyde. Samtidig med, at man bliver udfordret på at tilpasse sin egen musik til andres musik og rytmer. Og så får man bare et helt fantastisk forhold til lærerne, som der ligesom gør, at man har lyst til at komme igen næste uge og glæder sig til det.